Vi har fået til opgave at bevise Pythagoras sætning, som er AN plus BN lige med CN. Og vi vil starte med at finde arealet af vores trekanter, og arealet er afhængigt af siderne, og derfor er siderne også afhængige af arealet. Og det er siderne, vi skal bruge til at finde Pythagoras. Så starter vi med at finde arealet af en trekant, som er en halv gange højde gange grundlinje. Højden af trekanten er A, og grundlinjen er B. Så vores areal kommer til at hedde en halv gange A gange B. Så har vi 4 trekanter, og derfor skal vi have arealet af de 4 trekanter, så ganger vi med 4. Og det giver 2 gange A gange B, som vi kan reducere til 2AB. Så vil vi finde arealet af trekanten, eller firkanten indeni, og det gør vi ved at sige længde gange bredde. Så den hedder C gange C, som også kan hedde C i anden. Og når vi skal finde arealet af de to af begge firkanter, så har vi 3 firkanter. Den ene hedder A i anden, fordi det er A gange B, længde gange bredde. Så har vi her. Så har vi også B i anden, det er også længde gange bredde. Plus, og så har vi 2AB, for der er 4 trekanter i hver her. Så har vi den anden herovre, hvor vi har C i anden plus 2AB. Og de to former sætter vi op mod hinanden, så vi har A i anden plus B i anden plus 2AB lige med C i anden plus 2AB. Og så har vi 2 AB'er i hver sætning, og derfor går de ud med hinanden. Så den kommer til at hedde A i anden plus B i anden lige med C i anden. Og dermed har vi bevist Pythagoras sætning, som er AN plus BN lige med CN. Og det er så det samme som det store kvadrats areal lige med det lille kvadrats areal plus arealet af de 4 trekanter. Fordi at det store kvadrats areal, det er AN plus BN plus 2AB. Og det lille kvadrats areal, det er CN. Og de 4 små trekanter, det er 2AB, og så forsvinder 2AB på begge sider af lighedstegnet, og så bliver det AN plus BN lige med CN. I en firkant har vi altid en kvadrat har vi altid 4 rette vinkler. Og en ret vinkel er altid 90 grader. I en firkant der er der 360 grader, og derfor er halvdelen af en firkant må så være 180 grader. Og vi skal så bevise, hvorfor der er 180 grader i en trekant. I en vinkelret trekant. I en vinkelret trekant har vi en ret vinkel, som altid er 90 grader, og så en spidsvinkel plus en spidsvinkel vil altid give 90 grader. Og derfor kan vi bevise ved hjælp af vores firkant her, som vi har brugt til at beregne Pythagoras, at vi tager en spidsvinkel fra den ene trekant og en spidsvinkel fra den anden trekant, og så har vi en retvinkel fra vores firkant, og det giver så til sammen 180 grader. Så vil vi gerne svare på, hvorfor den indre firkant er en kvadrat, og det er fordi vi har 4 retvinkelige trekanter, som er ens, det vil sige, at hypotenuserne, som den her, på alle 4 trekanter er samme længde, og højden på dem alle sammen er alle sammen samme længde. Og når vi har hypotenuser, der er den samme længde, så danner de en kvadrat. Og hvis hypotenuserne ikke var lige lange, ville de danne en anden firkant.